børnene har været helt vilde med det, og de har været meget engagerede. De har næsten ikke kunne holde pause eller noget. De har bare ville være derude hele tiden. Så skal vi i gang med at have gravet ud til træet. Du vil gerne. Yes. Og så dig også. Det var jo oplagt, at emnet i år var helt vildt. Og vi havde et stort ønske om at få udviklet på vores udeskoleområde. Så vi har søgt nogle penge ved festivalpuljen. Så vi havde ligesom lidt penge til at få startet vores projekt. Det er jo meningen, at det skal være sådan en oase, hvor træerne forhåbentlig på et tidspunkt bliver store. Og vi kan lave nogle tværfaglige forløb. Og så er der mulighed for at lave mad hen over bålet. Og et dejligt sted at være, hvor der er også plads til ro og fordybelse. Altså jeg har jo lige siden jeg startede her, jeg gerne ville have en mere naturvidenskabelig kultur på skolen. Så heldig at være et sted, hvor man deler min interesse for naturvidenskab. Og det her, det er i hvert fald en del af det, at vi har fået Naturvidenskabsfestivals ugen til at være en fast del af vores årsplanlægning. Det er jo altid en super uge at holde Naturvidenskabsfestival. Vi har haft det som tradition nu de sidste par år, og det giver altså en rigtig god fællesskabsfølelse. Og lige præcis med et nyt udviklingsprojekt, der har det bare været en super god oplevelse. Så tror jeg, vi er klar. Så må vi også se, om der er nogle biller. Ikke? I går var vi ude og sætte nogle fælder til nogle løbebiller. Vi skal også se, om der er nogen, der er gået i fælden. Ja. Børnene er meget engagerede og glæder sig altid rigtig meget til den her uge. Prøv at se engang. En af de store. Den er godt nok flot. Kan I også se prikkerne på ryggen den der? Den må vi lige have med tilbage og vise de andre. Udover vores tredje årgang, som arbejdede med udeskole og lavede faldfælder og forskellige eksperimenter, så havde vi nogle årgange, der var ude på Trælnæs, som er et stort naturområde. Hvor vi har vores naturvejleder med. Han har stået for noget med vild mad. Og så har vi faktisk også haft nogen op at klatre. Så vi har også haft sådan den fysiske dimension af, at det skulle være helt vildt. Ja, det vokser. Og så har vi jo i indskolingen også arbejdet med naturvidenskab hele ugen. Der havde vi et kemishow. Der var faktisk nogle af dem, der efterfølgende sagde til mig, at det var et fyrværkerishow. Så de havde i hvert fald en kæmpe oplevelse. Altså, vi oplever, at børnene har en stor interesse for naturvidenskab, fra de helt små. Og når vi stiller sådan et kemishow, så bliver den jo ikke mindre den interesse og undren, og hvordan kan det her lade sig gøre. Og jeg håber, at nogle af jer har fået lyst til at blive kemikere. Det bibeholder interessen, og det er det, vi er interesseret i. Og tak for i dag. Det var det. Vi går meget ud af at sige til vores kolleger, at det ikke behøver at være naturvidenskab det hele. 3. A og 3. B. Nu bliver der plantet et træ, mens vi synger. Er I klar? Altså, vi har musiklærer og billedkunstlærer, der er rigtig gode til at tage noget af naturvidenskaben og så gøre det kreativt. Ja, det med at understøtte naturvidenskaben, om det så er foldebøger eller byster eller et eller andet af nogle kendte videnskabsfolk. Vi vil plante et træ, som skal vokse sig. Så alle fagene er repræsenteret, og det er egentlig det, vi rigtig gerne vil med det, og det er den udvikling, vi gerne vil, at det bliver tværfagligt. Grønne jord, så den er god at leve på. Altså, vi har ikke en decideret naturfags handleplan. Vi har lavet en udviklingspulje, som medarbejdere kunne søge. Og så har jeg selvfølgelig også skubbet til, at gruppen omkring udeskole søgt den pulje. Vi har plantet det første træ. Det er vores nye udeområde. Fantastisk. Vi har nogle rigtig dedikerede og interesserede naturfagslærere og også pædagoger inden for det område. Så det er måske mere det at tøjle mandskabet, end at skulle skubbe til. Så det er måske mere den rolle, jeg har måttet påtage mig. Så det var en rigtig spændende proces, og er det stadig. Det her er vores insekthotel. Der er en fuglered til fuglene. Det her er bare et eller andet sted, hvor bænkebiderne gemmer sig. I udvalget til planlægning af Naturvidenskabsfestivalen, der
der sidder vi en 3-4 stykker, både pædagoger og lærer, som koordinerer, finder ud af, hvor mange timer folk har, og får planlagt helt ud i detaljerne, får lavet vagtplaner og hvad der ellers skal være. Her er der sommerfugle laver, og så er der regnorm her. Vi har engang fanget en regnorm, som der var gravid. Vi plejer at lave sådan en idékatalog, hvor vi til et møde fortæller, at man kunne lave det her, man kunne lave det her. Og vi har planlagt de her ture for jer ud af huset, så det ikke bliver en hel uge, man skal planlægge helt, fordi det er forberedelsestungt at forberede forsøg for eksempel. Så det er en stor hjælp, hvis nogle af dagene er planlagt på forhånd. Det er alt det her græs, jeg graver af her, ikke også, det skal bæres over. Vi har været ligesom så mange andre skoler, meget opdelt pædagoger og lærere for sig. Det sjove er, at interessefelterne ofte overlapper. Vi har så valgt at lave en udviklingsgruppe her med naturfagslærere og pædagoger, hvor vi så kommer til at arbejde også med tværfaglige emner. Og så tænker jeg også, at det er rigtig vigtigt i forhold til samarbejdet mellem pædagoger og lærere i forhold til Naturvidenskabsfestivalsugen, at man får engageret hinanden i det, og man får planlagt tingene sammen og får alles idéer, så der er ejerskab fra begge sider. Og det er noget af det, vi arbejder rigtig meget med. En regnorm! Åh, den er stor! Kæmpe! Vores udviklingsarbejde omkring udskole og vores naturvidenskabelige kultur, det er jo kun lige startet. Vi havde en dag i starten af skoleåret, hvor vi var samlet alle naturfagslærere fra de tre matrikler her. Altså det vil sige både udskoling og mellemtrin og indskoling, hvor vi var sammen med naturfagskonsulenten. Og det gav os bare et fælles afsæt og en hel masse gode idéer, vi kunne give hinanden. Så det er i hvert fald et af de gode tiltag, der også har været i vores arbejde med naturfagskulturen. Og vi vil vedligeholde det ved, at vi i den her udskolegruppe har tænkt os at lave nogle inspirationsmøder på mellemtrin og indskoling, hvor vi kom med nogle idéer til, hvordan man kunne arbejde i de små, altså forskellige aktiviteter, som ikke behøver at være store, forgrummede projekter. Altså, jeg synes, Naturvidenskabsfestival, det er helt genialt. Det er lige til at gå til. Det har været den bedste skoleuge. Men det er også koldt. Og så er det vigtigt at lade være med at gøre tingene for store. Hellere nogle små projekter, sæt dem i gang og føre dem igennem, så det bliver en succes. Alene det, at når noget bliver en succes, gør jo og ansporer jo til, at man vil noget mere. Så om 10 år, så er det sikkert en hel oase der. Og så kan de komme tilbage og sige, at det var dem, der var med til at lave det.